kommende år, og I kommer til at mangle sosu'er, så altså, det bliver jo et reelt problem for jer at rekruttere. Radikale, hvad skal der til for at få flere mennesker ind? For flere jeg er også nødt til at sige, at jeg er ikke enig med Venstres kandidat i, at vi ikke har et rekrutteringsproblem. Jeg er enig i, at vi har et problem med, at vi har for stort, kan man sige, gennemtræk, at man ikke bliver længe nok. Men hvad skal der til? Fordi det bliver jo et kæmpe problem for jer. Ja. Jeg vil sige, for eksempel, der er jo nogle greb omkring, som vi allerede gør nu, at vi tilbyder voksenelevløn, at vi får nogle flere voksne ind på SOSU. Jeg kunne rigtig godt tænke mig, vi også havde uddannelsesinstitutioner i Furesø. Vi har et areal til det, vi skal bare have det trukket til. Vi har i Radikal Venstre foreslået brugen af international arbejdskraft, nedstemt i byrådet, desværre. Vi fik at vide, at der er slet ikke rekrutteringsproblemer. Men når man kigger ud over Danmark og også Furesø, så er der jo en skævhed nu de næste måske 15-20 år, hvor vi er rigtig mange, der bliver ældre. Og den der generation, vi i Radikal Venstre gerne vil kære os om, nemlig den næste, det er jo dem, der skal passe på os. Så vi er også nødt til at ture og sige et realistisk serviceniveau. Altså det der med kun at skrue op, det kan vi nok ikke. Vi er nødt til at tænke i, hvordan arbejder vi ordentligt med pårørende, frivillighed, civilsamfund på nogle af de her områder, så vi får et bedre... Så lad os lige komme over til Enhedslisten. Hvor skal der skrues ned henne, hvis ikke I kan få medarbejdere nok? Jamen altså, jeg mener